Så skal vi have en ugens nye afsnit af Kurt kom forbi. Hovedpersonen i aften er en ildsjæl, der har kæmpet for at bevare en lukningstruet skole. Det gik jo ikke med skolen. Det gik jo ikke med skolen, så måtte vi lave vores egen. En iPad, der skal vise vejen for den digitale linje her på skolen. Ja, det skal den, fordi det er her fremtidens læring ligger. Det er det. Ja, det er det. Hun er en rigtig frontløber, den 36-årige udviklingskonsulent Lone Jacobi Sørensen fra Randlev ved Øjre. Da Øjre Kommune lukkede Randlev skole, var Lone Jacobi en af dem, der lod sig udfordre i kampen for at gøre skolen til en ny, moderne friskole. Og efter 15 måneders hård kamp, kunne friskolen åbne ved starten af det nye skoleår. Det er jo helt fantastisk, at skolen er her i dag. Og da vi åbnede her i går, og man kunne stå og se alle eleverne rende ind. Altså, helt fantastisk. I de sidste 3 år har Lone været alenemor til 2 drenge, Esker og Axel på 6 og 8 år. Alligevel har hun kunne bruge en stor del af sin fritid på at engagere sig i kampen for at få skolen i Randlev til at køre videre som en privat skole. Gennem de sidste 15 måneder.